Jeg synes, det var super spændende at være med i dag. Jeg har været i Danmark i 25 år. Jeg kom som 25-årig, så der er rigtig mange af de her historier, jeg ikke har vokset op med. Så det var ret spændende at lære København bedre at kende fra den mørke side, hvis man kan sige det på den måde. Jeg synes, det er rigtig godt at komme med som venner. Vi har siddet i toget og hygget på vej herinde, og nu skal vi sidde og spise nogle sandwich sammen. Og ja, vi er blevet beriget af at høre om de historier.